Hej! Ja, nå, jeg prøver lige at optage op, fordi jeg har faktisk optaget nogle par gange nu, og det er egentlig lidt bort. Så mange af jer ved, så er jeg faktisk i gang med at flytte. Jeg vil faktisk sidde ned igen. Nej, jeg forstår. Nej, jeg vil sidde på en stol. Ja, you know. Så mange af jer ved, så er jeg i gang med at flytte lige nu. Det er nok det mest dem, der sidder og ser med på en livestream lige nu, der ved det. Hvis I ikke ved, så livestreamer jeg en del. Link står nede i beskrivelsen. Det er både på YouTube og Twitch. Rigtig grindrider, hva'? Nej, som rigtig mange af jer ved, så er jeg faktisk i gang med at flytte lejlighed. Flytte til en lejlighed. Hvor at... ja. Jeg skal bo der, og der kommer livestreams derfra. Fremad. Sådan noget, så... Mit lille, fine, yndelige... Sover også, ja. Jeg byttede ud med en lejlighed. Alle mine møbler lige nu, altså i papkasser alle, det ligger faktisk op i lejligheden. Så det er jeg rykker rundt på. Så det eneste, der er mange, der bliver bygget, og jeg får købt. Altså det eneste, der faktisk mangler, det er en sofa, og så altså, mangler alle de der sale ting, som, ja, yeah, you name it. sæbe. Ja. Så ja. Jeg skal muligvis købe en ny skrivebord, fordi det her, det fandt jeg ud af, det var for langt. Hvad mener jeg kan få en sofa, der er 1,70 meter. Jeg tvivler på, at jeg vil have sådan en kort sofa, men hej gamer. I dag er det fredag. Flyttedag. Jeg er i gang med at flytte. Alt mit gamerrejl ligger faktisk nede i den der kasse der. Jeg er faktisk lidt imponeret over, at det kan ligge dernede. Det eneste, jeg ikke ligger dernede, det er min skærm. Det bliver jo sjovt nok. Ja. Det virker lidt mærkeligt, at jeg skulle flytte, ikke? Man ved ikke rigtig, hvad man skal have med. Af de der pynteting. Altså, jeg har en idé om, jeg vil gerne have noget med Lego med. Fordi, sjovt nok, jeg har med barn, ikke? Jeg har Lego. Jeg vil ikke have min abe med. Det kan godt være det. Ja, der er mange ting, jeg egentlig har, som jeg ikke ved, hvor fanden jeg skal hen. I min nye lejlighed. Og igen, jeg har lidt lort her også. Og min dyne sådan noget her. Sammen med min kameratøske. Ja. Altså, tingene derop, det er jo blevet bygget, nogle af tingene. Altså, ja. Men jeg tænker, at vi ses derop, når jeg kommer op til Vejle i min lejlighed, så vil jeg give jer en lille opdatering, gutterne og pigerne, hvis der er nogen af dem, der ser med. Ikke? De skal altid være velkommen. Respect, Raymond. Lille opdatering. Vi har fortømt sådan cirka 80% hvad der er herinde. Jeg mangler sådan stadig lidt af det her, tænker jeg. Ellers er jeg egentlig godt færdig. Men jeg tænker, at vi ses op i Vejle. Wow! Ja, nu er vi i lejligheden. Den er sgu lidt tom. Der mangler en sofa. Klokken er egentlig mange. Den er 23 eller noget. Her er min hems, jeg kan lige prøve at kravle op. Det er egentlig gået meget fint nok med at få alle tingene hen. Det eneste, der var lidt træls, det var, at det begyndte at regne. Men ellers er det sgu fint nok. Bum, bum. Min seng. Mit tøj, som der ikke blev sat ordentligt op endnu. Jeg er sgu egentlig meget glad for lejligheden. Men det virker sgu lidt mærkeligt at flytte hjemmefra. På en eller anden mærkelig måde. Det, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, men den bedste måde er nok at sige, at det føles lidt tomt. Og ensom, I guess. Jeg ved ikke rigtigt, det er en mærkelig følelse egentlig, at flytte hjemmefra. Men ja. I morgen skal vi ud og kigge på en sofa. Og prøve at finde en sofa i en genbrug. Og ved Horsens, der er to kæmpe genbrugere. Og lige nu er jeg i gang med at sætte min computer op, så det bruger jeg nok tid på, og så efter det, så spiller jeg lige lidt, og så går jeg i seng, tror jeg. Men jeg vil sgu opdatere jer, når jeg kommer længere frem i liv. Godmorgen. Fuck. Godmorgen, gamers. Det er mandag. Jeg fik ikke rigtig filmet noget i går, men det er mandag, det betyder, at jeg skal være live i dag. Jeg håber på det dur. Jeg håber på min nye router, jeg har købt, er stabil nok til det shit, det burde den være.
Jeg har fået tabt min computer, men jeg har ikke rigtig fået tabt mere op siden sidst. Men ja, jeg er lige vågen. Og nu er dagen kommet, hvor at, jeg har fået 90% af alle mine ting klar, til jeg egentlig kan vise det ud. Jeg er jo blevet optaget på nogle forskellige dage, og det er fordi, at jeg kan gerne vise jer rundt, når det var færdig. Det er sgu nu. Det er sgu nu, du er færdig. Så jeg kommer ind ad døren her. Man har lige nogle sko her, og min fine lampe her. Min tæppe, der ligger på jorden. Mit skrivebord, det kommer vi tilbage til lige om lidt. Mine reoler. Mit tv. Mit rod der, det har de haft en støvsuger til. Lidt mere rod derhen. Mit køkken, som der egentlig er fin størrelse for mig. Der er ikke noget, der mangler. Kommer vi hen til et rum, hvor der er fyldt op med shit også, og noget af mit spilgrej der, og et Lego-fly, jeg kan få taget op endnu. Så har vi min badeværelse, der er fyldt op med vasketøj, når tøj der skal smides ud. Når vasketøj der ikke kommer op i kurven, det er så skide fucking godt. Og mit lille alkohol-reol her. Så kommer vi op her, det ruder også lidt, så det må I leve med. Det ruder ikke så meget. Så har jeg min seng heroppe, aka The Man Cave. Med mit tøj, lidt mere rod. Det er faktisk ikke vasketøj, det er noget, der skal hænges op. Og her kan man sådan se ned. Det er sgu egentlig lidt fedt, fordi der er vindue heroppe, ikke? Og det, den vindue, I kan se i midten, det kan faktisk åbnes op ved en klam hernede. Nå. Men lad os komme ned til setupet. Det er så nemt at komme ned herfra. Oh shit. Ja, min fine reoler her. Med min Lego-bil, min PvP-bøger og web og alle der pisse der. Min Lego-bil. Og ja. Setup, det ser meget primitivt ud. Og det kan jeg fortælle jer hvorfor. Det er fordi, at min store computer, den har givet op på at streame mere. Den bliver ikke brugt mere. Lad os sige på den måde. Men min store computer, den har det her i, der står på skærmen lige nu. Og den lille computer har det her i. Hvis I vil se det, så må I lige pause. Ja. Ellers har jeg to BenQ-skærme her, der er 144 Hz begge to. Lige nu kan jeg ikke udnytte begge to, fordi at det her pisser, jeg kan få lige anden. Jo. Det duer ikke lige anden, så det er skide godt. Så har jeg min Razer Mus her, det er en Razer Viper, tror jeg den hed. Og sådan en trådløs, hvor den har en docking til her. Der skifter jeg faktisk rundt med at smide den her op i og hernede i. Fordi at det er sådan, da jeg streamede min 24 timer challenge, den er på streamet. Der havde jeg min computer tændt til chatten her, så jeg kunne bruge musen lige hurtigt og sige okay. Og det. Og så har jeg mit Razer Keyboard. Pisseglad. Det eneste, der er fucking minus, det er, at den ikke har EU og de der fucking lorteknappe. Så har jeg min streaming deck. Ja, det er faktisk noget lort, jeg ikke har tændt min skærm. Det vil jeg sætte lidt mere fint ud. Så har jeg mit headset. Det er et meget godt headset, faktisk. Det eneste, der er problem med det her, det er, at det her stik her, det sidder nogle gange løs. Ja, og så har jeg en USB-hub til alle mit grej, til når jeg er begyndt på at streame på Valorant. Men SD har, det er ikke så vigtigt. Så har jeg min Blue Yeti her. Der er på en rød PSA 1, tror jeg armen hedder. Det er sikkert forkert. Og mit Elgato Streamlight heroppe. Og så har jeg en stor dejlig Multimod her, som der egentlig ikke er så dejlig igen, fordi den har nogle fejl her. Det er sådan skidset lidt træls. Og så har jeg mit Bose headset her. Det er også fucking godt til at høre musik på. Sammen med det har jeg min stol her. Ja, den er fin. Den er rød. Og min fine fodskammel, som er nok er det nyeste på det her setup her. Det er det nyeste på min setup, det er den. Så det er egentlig lidt det hele. Ja. Jeg er kun til dyne hernede, fordi jeg har sovet hernede. Spoiler. Det er sgu det hele egentlig.
så den gode person, jeg er, så har jeg ikke haft nok videomateriale, synes jeg selv. Ikke rigtig bare forklaret ting ordentligt og sådan noget pis. Men egentlig, så håber jeg lidt, at I har kunne følge med den her video her. Jeg ikke synes, den er alt for trash. Ja, jeg ved godt, der mangler lidt. I know. Men jeg håber egentlig, at I har det nyt videoen herfra nu. Jeg har også glemt at sige, at lave en slutning på min videooptagelse, så det gør jeg også nu. Jeg håber, I har været glade for at se videoen. Jeg synes, den har været okay, og setup-videoen også har været okay. En ny setup-video skal nok komme, når jeg får min nye computer en gang i fremtiden. Forhåbentlig meget snart. Jeg gider ikke livestream på min bærber mere. men ja, jeg håber, I har nyt at se videoen. Og så vil jeg gerne at sige, at vi ses på livestreamen, når jeg er derinde. Så kom da ind og sige hej til mig. Ellers ses vi på næste video, der kommer. Hey.